Ja. Claus, jeg vil ud og spise nu. Ej, hvor er du ulækker. Prøv lige at komme herhen, så jeg kan høre, hvad du siger. Hvad er det, du siger? Du er ulækker. Ja, men jeg er skide ligeglad. Prøv at, du vil ud og spise. Jeg skal have nogle strenge. Jeg skal spille i Nørrebrohallen den 5. oktober. Og der bliver fuld hammer. Det er 9:30. Klokken 9:30 om aftenen. Jeg er ligeglad. Jeg vil have noget at spise nu. Vi skal ikke ind og købe strenge. Vi skal først spise. Jeg er ligeglad med... Okay, jeg kan godt tage noget med på restaurant her senere, Viola. Men jeg skal først ind og have nogle strenge. Det er mygt, at jeg nok snart skulle få noget at spise. Ja, men altså, you gotta feed it before you eat it. That's the main reason why we're here. Men det er musikhuset, jeg skal have nogle strenge, og det skal være nu. Ny video. Goddag, de herrer og damer. Prøv at høre, jeg skal have nogle strenge, og det skal eddermame gå hurtigt, fordi... hey, hallo. Jeg skal have nogle strenge, og det skal være nogle... Jeg skal spille i Nørrebrohallen den 5. oktober. Okay. Jeg giver jo undervisning. Det er eddermame en fed ekspedition, man får herinde, mand. Hey, kan I lige break it up? Claus, din bums. Du må vente til det bliver din tur. Claus Weiergang is in the house, og han skal have noget ekspeditioners, og det skal gå fortos, muy fortos, ikke? Du må lige vente til det bliver din tur, ikke også? Du kommer anmæsende som en anden bums. Jamen, jeg er her... Det der guitarundervisning, vi snakkede om. Det kan vi lige slå ud om, når nu Claus er fanden? Hvad skal du have? Jeg skal da have nogle strenge, fordi det er mig, der er stjernen, mand, ikke? Og jeg skal spille op på den 5. oktober kl. 9:30 om aftenen, mand. Og det er Judas fucking Killers. Værsgo. Nå, der var nogle strenge, det var da godt. Så kan jeg få noget... Hvad hedder det? Så kan jeg... er altid ledig. Fedt. Dem vil jeg gå ind og Efter tjekke. 17. Prøv at høre, bror lort. Hvad? Jeg har sagt til dig, at jeg vil ikke have, at du spiller det nummer herinde. Skal du have den guitar, eller skal du ikke have den guitar? Prøv nu at høre, mand. Det er pissefedt med, fordi det der orange gear, jeg havde, da jeg var ung. Prøv at se. Wow, det er skønt. Prøv at høre, Claus, jeg har smidt dig ud før. Du har siddet og drukket pilsner og stukket din sidste nål i tungen, ikke også? Jamen prøv at høre, jeg laver mig Og selv. jeg sagde til dig sidste gang, at hvis du ikke kommer ind og lægger nogle penge på den guitar, så kan der godt blæse af. Var det sagt på en pæn måde? Okay. Eller har du mistet din stolthed? Okay, undskyld. Tak. Jeg skal nok komme, når jeg har råd. Når jeg har råd. Hvad så med dig? Du er sulten og alt muligt altid. Jeg skal have noget at spise nu. Okay, nu går på restaurant. Ny video. Ej, Claus, det kan du ikke mene. Det er sgu da en vognmandsplat, mand, ikke? Vi er på restaurant De Kolde Fødder, mand, ikke? Og det er en vognmandsplat. Du må da tage sig sagt. Min økonomi, den Hallo, den du holder ikke lovede mig med. en restaurant for helvede. Ved du hvad, det der med oksestik og Australian ting og sager, der kan du godt glemme. Du lovede mig 2 røde bøffer. Ved du hvad, jeg har noget rødt kød derhjemme, vi kan kigge på senere, når programmet er slut her. Men det der... En skuffelse. Spis nu, og så kan vi se den sidste video. Fordi nu er det ved at være slut for Metalfabrikken. Se, Viola, hun putter noget i munden. Se. Men Viola, hun bliver så mæt, så hun simpelthen... She's gonna pass out on my sofa later.